Jens Rastrup Andersen. Jeg er tillidsrepræsentant i Sundhed.dk, som er den fælles offentlige sundhedsportal. Jeg har været repræsentant fra HK Kommunal i samt AC bestyrelse i den seneste valgperiode. I den periode har jeg siddet i økonomiudvalget, hvor jeg har forsøgt at gennemføre, at vi har fået styr på økonomien og fået rettet op på det, som vi har som hovedopgave i Samdata, at vi laver nogle ordentlige medlemstilbud til medlemmerne. HK Kommunals medlemmer, som arbejder i kommuner og regioner, står i midt i og foran en digitalisering af samfundet, som jeg mener er vigtig, og hvor vi kan hente gevinster, både for borgere og for servicen, og selvfølgelig skal der være medarbejdere til at understøtte den slags. Det betyder selvfølgelig på IT-området, at vi får nogle udfordringer, men det betyder også, at vi har nogle kolleger, som ikke arbejder i IT, hvor at vi bliver nødt til at arbejde sammen på nye måder. Borgere har krav på at få en ordentlig service, uanset om de er digitale og indfødte, kyndige i IT, og samtidig må vi som ansatte være dem, som vogter over sikkerheden. Det er sikkerheden på netværk, det er sikkerhed i login, det er sikkerhed i forbindelse med kommunikationen med borgeren, men det er også en fysisk sikkerhed i forhold til de systemer, som vi arbejder med. Og det mener jeg er vores pligt, at vores medlemmer har et skarpt øje for, som de eneste, der kan gennemskue, hvordan tingene foregår. Digitalisering i den offentlige sektor er i fokus i disse år og de kommende år fremover. Der mener jeg, at vi som medarbejdere på det regionale og kommunale område har en forpligtelse til at være på forkant med viden og udvikling inden for vores fag. Det gør vi ved, at vi har relevant og opdateret baggrundsviden, og vi er i stand til at indgå i en konstruktiv dialog med vores kolleger og vores ledelse. Ordentlighed i løsningerne, mener jeg, udspringer i vores arbejde. Det vigtigste er, at vi har nogle relevante uddannelsesforløb, og der vil Samdata kunne råde og vejlede til, at den enkelte får mulighed for at kompetenceudvikle sig i den rigtige retning. Det vil jeg gerne arbejde for, at Samdata vil gøre i den kommende periode.